Hey muchachos og velkommen til en Supreme Lookbook Review Fall Winter 2017. Jeg har siddet og kigget lidt på det, og for at være helt ærlig, så 1. Supreme er sgu ikke lige min kop te, og 2. Det er pissegrimt. Så ja, jeg har valgt 4 items, som jeg synes er nogle af dem er meget. Der er et af dem, der er meget fede, og så 3 andre, de er rimelig grimme. Så ja, lad os kigge lidt på det. Så det første item, det er den her sweater, og den er sådan der, den synes jeg faktisk godt lige kan gå. Jeg synes den var der i sort inde på siden, da jeg kiggede, men jeg ved ikke lige. Den synes jeg, den kan lige gå, men det er ikke så meget mig. Altså, nu kommer vi så mere til noget, der kraftedme ligner lort, og det er den her jakke. Altså, hvad er meningen? Det er, man skal eddermame have også for at gå med det her lort, fordi den er fandme grim. Ærmerne og generelt bare farverne, det er virkelig noget af det grimmeste, jeg længe har set. Så jeg synes, og i det hele taget synes jeg meget stilen, det er sådan noget her pissegrimt noget. Det er jo sådan noget edgy pis det hele. Og det samme med den her karma-jakke. Den synes jeg, den ligner mere det der French der, er ikke det hedder? Den synes jeg faktisk, den er faktisk meget fin. Den kan man lige gå med, men ja, jeg synes generelt, at Supremes ting her for tiden, den her lookbook her, det er eddermame grimt det hele. Men altså, så, nu har jeg hørt på en masse brok, så kan det være, at I hellere vil høre på noget lidt mere fedt. Og det er så den her jakke, den her læderjakke, uden pis, den kunne jeg fandme godt gå med, hvis der ikke er det der frynser på ærmerne. Men det har noget at gøre med, at den er sort, så man kan ikke se, hvor sådan der grim den faktisk er, hvis man kan sige det sådan. Hvis den også hedder blå og gul, så vil jeg aldrig i livet, altså kan jeg aldrig finde på at gå med. Så, og så synes jeg faktisk lige, vi kan tage en sidste ting, som jeg synes er rimelig på, og det er den her freaking Supreme guitar her. Det synes jeg faktisk er meget nice. Den kunne jeg godt finde på at rock. Selvom det er nok lidt svært at gå med en guitar, så skal man sådan der lige man lige har været til guitar, så kan man have en Supreme guitar. Det er måske lidt mærkeligt, så. Men ja, overall synes jeg, at alt det her Supreme, det er pissegrimt i den her lookbook på nær et par enkelte items, og man skal eddermame med at have noget fedt for at style det, synes jeg. Den er ikke lige nem. Så ja, måske en lidt negativ video her fra min side af, men ja, jeg er jo ikke så meget til Supreme og den slags, så vi ses i næste uge, næste søndag.